Ja, så er der lydprøve her. Hvordan går det? Går det godt? Jamen, så kan vi godt starte anden del af arrangementet herovre. Og, eller, ja, anden. Vi har faktisk tre dele nærmest. Og Nordkystfortællerne, de går i gang nu. Og om cirka 40 minutter, plus minus, så vil der være pause. Og så har I jo bestilt mad, og så kan I komme herop og hente den mad, der er bestilt. Der er nogle af jer, der ikke kunne vælge, om det blev kylling eller laks, for jeg blev nødt til at sende bestillingerne ind og så købe nogle ekstra, men jeg håber, det går op i en højere enhed til dem, der ikke har kunnet gøre det. Men tusind tak, fordi I kom og bakker op om det her fantastiske arrangement, og tak til værguderne for, at vi kunne sidde hernede endnu en gang. Og ikke skulle rykke op på museet. Ja, puster jeg for meget? Nej, jeg ved ikke. Nå, men skal vi ikke byde Nordkystfortællerne velkommen? Jo. Jeg skal se, om jeg kan huske, hvordan det er. Ja, det er godt. Så kan jeg lige få den anden balle med. Ja, det er ja. Godt. Nu kommer vi til det spændende. Ja. Er I lige blevet blæst om kul af den her? Ja. Er I det? Nej, det er fint. Passer den fint? Nej, den er for høj. Kunne jeg få dig til at dreje på det der lidt ned? Der på den der. Så skruer du op af, så vi kan høre, når den er færdig. Nu kommer den rigtig. Nej, det var der. Der, ja. Dino, lydprøven er slut. Vi starter, og man kan også høre her. Hej, hej. Vi går i gang, og jeg hedder Carl-Erik Frederiksen, og er formand for Nordkystfortællerne, og jeg kan så fortælle jer, hvad Louise ikke sagde, at vi er faktisk kommet her på dette sted og lavet en sommerfortælling hver evig eneste år siden 2006. Så vi fejrer i år 16 års jubilæum. Og vi har haft en, og har stadig en travl sommer. Vi har lavet rigtig mange fortællinger rundt omkring i år. Og vi fortsætter. Men det her, det er altså et af vores højdepunkter. Og I skal i dag have den glæde, håber jeg, at høre fire af gruppens medlemmer. Der er mig, der hedder Carl-Erik Frederiksen. Og efter mig, så følger Anne-Marie Urvald. Det er den unge dame, der sidder dernede og vinker til jer. Og så følger Simon Simonsen, der er der. Han tager hatten af, han er så hyggelig. Og så Beate Richter, der sidder dernede. Og vi kunne, som sagt, have været over dommen så mange. Men I skal jo også hjem. Ja. Og jeg vil starte med at lade mig inspireret af falde. Og hvis der er nogen, der kan få mænd til at falde ned fra tænderne, så er det kvinder. Og jeg skal fortælle en historie skrevet af en kvinde, som fik sin mand til at falde. Den er nemlig, det handler lidt om en kvinde, som havde en forfatter-synonym, som hedder Regine Normann. Måske kender I hende, men hun er født i 1867, op i, ikke helt op nordpå, men i Vesterålen, ret langt nordpå i Norge. Hun er, kort efter hun fødtes, der døde hendes far. Og så var hendes mor alene med 6 børn i alt, alle under 8 år. Det kunne hun ikke klare, så derfor voksede hun op hos sin slægtning. Og ret tidligt, det er i 12-13 års alderen, så begyndte hun at tjene hos den lokale præst. Og hun havde sådan set ikke været der ret lang tid, inden at han godt kunne se, at nu var hun lige blevet vandbar. Og grunden til, at præsten lagde mærke til det, det var ikke så meget af ham selv, men fordi han havde en klokker, der havde en syg kone, og han vidste godt, at inden længe så døde hun, og det gjorde hun. Og en klokker, der har et så vigtigt embede, som at se anstændig ud, når han går hjemmefra,
klokkerboligen og over til kirketårnet for at binde med klokkerne på bestemt tid. Han kan altså ikke leve et liv uden kvinder. Så da denne unge kvinde, som hun var blevet, havde rundet de 17, så blev hun gift med klokkeren, som var 21 år ældre. Der er ikke noget galt i at have store aldersforskel i et ægteskab. Der er noget galt i det måske, hvis ikke man lige forstår hinanden. Og det, der bandt ægteskabet sammen, det var, at hun hver morgen skulle sørge for, at alt var klar. Han skulle have sin morgenmad, og han skulle have sin mad, og skoene skulle være nypudset, og tøj skulle være rent, og han skulle faktisk se meget noben ud, når han gik hjem fra klokkerboligen og tog en runde igennem landsbyen for at komme over til kirketårnet. Det sørgede hun for. Og efter et stykke tid, cirka et år, så lykkedes hende at fortælle hende, at hun havde altså andre ønsker til sit liv og til ægteskabet. Og det endte så med, at hun fik lov til at tage et job op på skolen som førskolelærer, eller for de yngste elever. Og selvom hun ikke havde nogen læreruddannelse, så fandt hun, at hun var et naturtalent, fordi hun kunne altid underholde ungerne med historier. Så hun fortalte historier fra morgen til aften, og havde det godt med dem. Hun blev så glad for disse historier, at hun ville skrive dem ned. Men hver gang hun satte sig derhjemme, så kunne hun ikke få ro til at skrive, fordi manden havde lige et eller andet, hun skulle ordne. Pres min bukser, pus min sko og lave lige noget ekstra mad. Og hun fik hele tiden en ny opgave. Men det med at fortælle historier, det sad op i knoppen på hende, så hun fandt på, at når hun havde op i skolen og undervist og fortælle historier, så gik hun en omvej hjem hen over en sæder op til en klippe, hvor der var en lille hule. Så sad hun derinde med sit kladehæft og skrev historier. Og skrev den ned, og hun synes selv, de blev gode. Og det er så heldigt for hende, at hun en dag møder en meget anerkendt forfatter. Han er på rundtur og kommer op til Vesterålen, og hun opsøger ham, eller også opsøger han hende, fordi hun ser charmerende ud, eller historien ikke når. Men han får lov at læse, hvad hun har skrevet op i klippehulen, og så siger han til hende, du er da talent, min pige, det skal udgives. Og han opfordrer hende så til at skrive med at skrive. Og derop så begyndte hun så at skrive. Hun skrev tre romaner, der er to romaner og en tekstsamling, der alle sammen handlede om, hvordan det er at være gift med en umulig mand. Den første hedder Krabbegang. Og den næste, den hedder Stængt. Og den sidste, det er en samling tekster, noveller og lidt poesi og lidt fakta, som hedder Afsat. Og det blev så udgivet under forfatternavnet Regine Normann. Manden måtte ikke vide, at hun havde disse lyster. Og en dag sagde Regine til manden, nu kan du rende og hønskætte, så nu vil jeg skille. Jeg vil ikke finde mig i det her mere. Og så sagde han, du vil skille, du kan da ikke råde til noget som helst. Jo, så havde hun nemlig fået udgivet tre bøger, og indtægterne derfra havde Henrik Ibsen hjulpet hende med at få indsat på en bankkonto, så hun lod sig lige reflektere en dygtig advokat, og så fik hun et anstændigt liv i Christiania. Sådan blev den mand pillet ned, og hun fortsatte med at skrive, og så senere i forfatterforløbet, så begyndte hun at få lyst til at udgive noget af det, hun havde lavet som pure ung. Hun lavede en samling, lavede tre samlinger af noget, man i Norge kalder for kunsteventyr. Det var nemlig skrevet som om, det var folkeeventyr. Det var det ikke. Det var noget, der kom inden for hjertet. Og hun havde lavet en historie, der handlede om sit ægteskab, da hun var 17 år. Den blev udgivet, da hun var 40 cirka. Og historien, den er skrevet på den måde, at der, hvor der skulle stå, at det er en mand, der gør et eller andet, så skrev hun, at det var en kvinde. Hun klævede om, hvor hun var så bange for, at manden skulle se det. Det er lang tid siden, jeg har stiftet bekendtskab med historien. Og jeg tror nok, eller synes nok, den lød nogenlunde, som jeg nu fortæller den. Ser I, der var en gang en mand og en kone, der havde levet sammen i lang tid. De boede op på en sædergård, hvor manden også var vokset op. De havde sendt børnene hjemmefra,
Og nu var de kun sig selv, og de blev ældre og ældre. Ja, faktisk var manden nået at runde de 85. Og selvom at kroppen værkede, det gjorde den. Han havde dårlige hofter, han havde dårlige knæ, han havde dårlige arme, og han havde næsten ingen kræfter. Så fandt konen hele tiden på et eller andet, han skulle lave. Hæb nu lige noget banden. Kan du få det kløve i en fart? Kan du få save det? Okay. Kan du lave nogle små pinde, jeg har ved komfuret? Kan du lige hælde opvaskevandet ud? Kan du få tømt lokummet? Og så hun fandt hele tiden på noget, han skulle lave. Og så var der en gang, hvor han havde tænkt på, at nu trænger jeg altså til bare tid at kigge ud og slappe af og tænke over livet. Så derfor så forberedte sig. Han samlede branden gennem flere dage, så der var masser af branden. Han kløvede branden, så der var masser, der var kløve, og masser af pinde, der var klar til komfuret. Og så havde han ellers regnet med at kunne sidde og nyde livet den dag. Men nej, så begyndte han. Ja, vi skal have noget mere brand til komfuret, vi skal have noget mere brand til brandovnen. Og så sagde han, det, han sagde først, at det synes jeg ikke, fordi der er rigeligt. Men det gjorde han ikke, for der er nogen kampe, det kan betale sig til. Og der er andre, der måske er lettere bare at glide af på den. Så han besluttede bare at glide af på den. Og gå ud og samle det brand. Men nu er det sådan, hvor man ser, der går, og der hvor der gror træer, det er sådan lidt længere nede ad bakken. Så han gik lidt ned og begyndte sådan at samle nogle grene lidt sammen, og han begyndte at regne ud, hvor meget de veje, og man nu kunne bære det hele vejen hjem igen. Og det var veje fortvivlet. Så han satte sig ned på en stup og fortvivlede, og sådan, så han blev nærmest lidt ked af det, fordi det hele havde udviklet sig sådan, at han ikke fandt nogen glæde ved at skulle hente branden, eller sørge for, at der var brand hjemme ved komfuret. Det var faktisk en trist omgang. Og mens han sad der og surmulede, så kom der pludselig sådan en lille fyr, sådan en lille en her, og kiggede på ham, og så sagde den gamle, hvad du? Så sagde den anden, jeg forstår dig godt, du ikke kender mig, men jeg kender godt dig. Vi bor nærmest sammen. Nej, det gør vi ikke, sagde den gamle. Jo, sagde den lille mand, jeg bor nedenunder din trapsten. Det har jeg gjort i mange, mange, mange år. Men jeg er så glad for dig. Det er længe haft lyst til at sige. Du er helt anderledes end dit far. Altså hver gang, der skulle hælde sig op, at skæve vand ud, for eksempel, så smed han det bare lige ud på trapstenen, ned i hovedet på os. Men du går pænt flere meter væk, langt væk. Jeg ved godt, det er fordi, man råber det til dig, du skal gøre det. Men du gør det, og det er vi glade for. Det vil vi bare sige tak for. Nå, sagde den gamle. Det har jeg slet ikke tænkt på, I boede der. Nej, det gør vi altså. Men sig mig så, hvorfor ser du så ked ud af det? Sagde den lille, og så sagde den gamle, jeg kan snart ikke finde ud af det mere. Jeg er blevet gammel, og kroppen ved ikke, som jeg ved, og nu vil hun have, jeg skal have mere brænde, og jeg kan dårligt få det op ad bakken, og det er så besværligt alt sammen. Nå, sagde den lille mand, jeg kan da godt hjælpe dig. Jeg kan give dig det trick, som vi andre bruger for at blive gammel. Du skal gå lidt længere ned. Så er der et birktræ, der går lidt hen over stien. Når du har fundet det, så skal du gå 50 meter til venstre. Så er der et nyt birktræ, og bagved det er der en kilde. Det er ungdomskilden. Det er den, vi bruger. Og det er sådan, at når man tager en slurk af det, så bliver man et år yngre. Det skal du tage at gøre. Nå ja, sagde den gamle mand. Lad mig prøve det. Og så gik han ellers ned og fandt kilden og lagde sig på knæ. Og så begyndte han, så tog han først en slurk, og der var sådan set ikke ret meget virkning på det. Men han havde bare taget 4 slurk mere, og så kunne han godt regne ud, at han var 80 år nu. Og allerede der, så kunne han mærke, at han begyndte at få ret kroppen helt op. Og så tog han lige en slurk til, og en til, og så standsede han, da han var 55, og så kom til døret, og pludselig så var smerterne i hoften væk, og der i hvert fald i den ene side, der var lidt tilbage over i den anden. Og så tog han nogle flere slurke, og så var han 70, og så var der hofterne i orden. Det var da ganske godt, nu var der så bare lidt med knæene. Og så tog han lige sådan 5 slurk til, og så var der ikke noget, der værkede der mere. Det var da mig, og så blev han ved, tog lidt mere, og så da han var 50 år,
så kunne han ligesom mærke, at nu var skuldrene også. Nu sad der muskler både her og der. Nu var der ved at være kræfter. Så det var da bare altid det her. Men det kunne godt blive bedre, tænkte han. Så tog han nogle flere slurke og blev 45, og så var han jo godt nok noget af kraftgave. Men skyndte sig videre til, at han var 40 år, og så kom han til at tænke på, hvordan det var at være 40 år. Da han var 40 år, der var han bygdens mægtigste mand. Hver gang de skulle have ordnet noget dernede i alle de andre borgere, så kom de og spurgte ham til råd. De lavede ikke noget, uden han var med i det hele. Der var masser af ting, der skulle tage stilling til. Jo, han var en mægtig mand dengang. Men der var også et stort ansvar. Det var der. Så han tog lige nogle flere slure. Da han var 35, der havde det på samme måde. Kroppen, den var der godt nok, da den spruttede. Alt virkede i ham. Og der var kraft og power af det hele. Og så kom han til at tænke på, sådan ungdomsårene, for eksempel høstfesterne, der hvor han svingede konen rundt både her og der, hvordan, når det hele egentlig var slut, de blev bare hængende ved bordene hele natten og sludrede og pjankede og drak. Jo, det var tider. Og han kom også til at tænke på årene før, dengang han mødte dem, der blev hans kone, hvordan de havde danset der, hvordan de var endt ude i, ja, det behøver jeg ikke fortælle, men det gjorde de altså. Han blev sådan helt bebruset af lykke, da han nåede der. Men heldigvis, kan man sige, han besluttede sig for at stanse, da han var nået 30 år. Der havde han al styrke, overblik over det hele. Han vidste alt, hvad han skulle lave. Så fedt han op til træerne, til brændekorn og fyldte den straks og sat. Den var rigtig fyldt med brænde, og syntes egentlig, det ikke var noget særligt. Så han tog noget ekstra under den ene arm, og så brændekorn under den anden. Og så løb han ellers op med konen, og da han kunne se, at hun kom frem på trapstenen, så begyndte han at danse, og han fløjtede, og han sang, og så kom hun, og så sagde hun, hvad er det for nogle tørstreger? Hvad er det for nogle tørstreger, du er i gang i? Så det der er ikke nogen tørstreger, jeg får bare lyst til at danse med, og så greb han fat hende, og slyngede hende rundt, og gav hende pludselig lige midt på munden. Nej, du er da gået helt fra forstand til mig så. Hvad er der sket med dig? Ja, vil du vide det, sagde han. Ja, det vil jeg bare. Er du sikker på, at du vil vide? Ja. Okay, så skal du høre helt nøjagtigt, hvad jeg gør. Jeg har gjort. Så skal du love mig at gøre det samme. Ja, samme. Og så fortalte han, at han havde været op, eller han havde mødt den lille mand, der boede under trappen. Og allerede der, hvor hun begyndte at lukke ørerne, det troede hun ikke på. Så fortalte han ellers, at hvordan han havde fået at vide, at kilden lå derovre, og hvad der skete. Og man, når hun tog en mundfuld, så kunne man mærke, at man blev et år yngre. Og hvordan han havde besluttet sig for at sådan tælle ned til han var 30 år. Så han sagde, jeg kan godt love dig for, at jeg kan noget som en 30-årig, hvis du også går nok. Ja, så sagde hun, det gør jeg så. Okay, sagde man så. Så laver jeg mad imens og gør klar der, ikke? Og han gjorde rent, og han lavede mad og skiftede sengetøj, og det hele, det var simpelthen klart. Men hun kom ikke tilbage, og nu havde han dækket bord og maden og færdig, og så det var mærkeligt. Og nu er det altså sådan, selvom man er en 30-årig, men hvis man for kort tid siden har været 85 år, så bliver man altså træt. Det gør, så han lagde sig ind over bordet og faldt i søvn. Men pludselig, så brød solen jo igen. Så var det lys morgen, så kom solen stråler ind i de lavloftede stuer, og så vågnede han op med sig og tænkte, hvor pokker blev hun af? Hun var der ikke. Og han gik ud på træstenen og kaldte, kone, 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 der var ingen svar. Og så besluttede han for at gå ud og lede efter hende. Så gik han dernede, hvor han havde den retning, hvor han havde sendt hende, og råbte hele tiden, kone, kone, hvor er du, hvor er du, hvor er du? Der var ikke noget. Først da han nåede ned til birktræet, det første birktræ på vej over til net, så syntes han, at han kunne høre sådan nogle lyde, ligesom nogle små grønt eller sådan op. Han kunne ikke rigtig forstå, hvad det var, og så råbte han igen, og så kunne han høre den der lyd, og så kom han nærmere, og så så han i græsset, ikke ret langt fra kilden, der kravlede sådan en lille pige. Kravlede så dernede, og så kiggede han på hende, og så sagde, åh,
du som aldrig kan have gået nok. Du som aldrig har lært at sige stop. Kunne du dog for fanden ikke bare tage 2 slurke til, så jeg kunne få en lykkelig alderdom. Ja, det var et minde om Regine Normann, som vi hørte udgav 18 bøger og blev en af Norges store personligheder. Nu vil jeg give ordet til Anne-Marie Urvald. Og Anne-Marie. Ja. Vi skal en tur til Japan. På en landevej, der var lang, som førte ind til Tokyo. Der gik der en mand, en japaner selvfølgelig, og han var stor, og han var stærk, og han var kendt som Evige Bjerg, den store, stærke bryder. Og han var kendt over hele landet, det mente han i hvert fald selv. Og han gik der på vejen, det var efterår, og løvet det var gyldent og rødt og gult, og det var efterår, og der var en bleggrå himmel, og det blæste voldsomt. Men det generede ikke Evige Bjerg. Han havde gået i 7 timer, og han kunne sagtens gå 7 timer til. Og så gik han der og nynnede, og sagde, hvor er jeg dog en prægtig mand. Og tapper og modig er jeg også. Men jeg er for fin til at tale om det. Og sådan gik han og kunne slet ikke få nok af at tænke på, hvor god og hvor stærk og fantastisk han var. Så fik han øje på, at det var lidt henne og nede ved en kilde. Der stod der en ung kvinde. Hun så så dejlig ud. Hun havde smilehuller over det hele, som om hun kun tænkte på vidunderlige, dejlige historier. Og hvor har jeg lyst til at kille hende, sagde Evige Bjerg til sig selv. Og hun var ved at fylde vand i en spand. Og hun kom så op på vej sådan 20-25 meter længere hen foran ham. Og han tænker, ja, altså, der var ikke langt fra lyst og så til handling hos ham. Så han skyndte sig at indhente sig hende om en stor, tyk, fed bryderfinger. Kildede han hende i siden med en fin japansk kildelyd. Kilde, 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 kilde. Og hun fnisede fuldstændig, som han havde regnet med. Og hun spildte også lidt vand, som han havde regnet med, så han kunne gå ned og fylde spanden op, og så måske følge hende hjem, som han havde tænkt sig. Og hun vinede igen og sagde, det var dog fantastisk. Og så hendes ene arm, det gik ned, og så låste den hans hånd og håndled fast. Nå, sagde han, det var da pænt af hende at tage det på den måde, tænkte han, og så sagde han, du vil nok fange mig, hva'? Ja, det er lige det, jeg vil. Jeg elsker stærke mænd. Nå, sagde han, jamen, så slipper jeg lige løs, ikke? Nej, hvorfor skulle jeg det? Ja, fordi jeg kan jo mærke, at jeg kan ikke komme fri. Kan du ikke komme fri? Nej, for du er jo slet ikke så stærk, som du selv tror, vel? Nej, det er du ikke. Og så prøvede han at trække sig fri. Så han gjorde noget virkelig for at få sig fri. Det lykkedes ikke. Og så prøvede han igen, og så stemte han sådan hælene i at være væk med sin krop. Men han kunne ikke komme fri. Han sad uhjælpelig fast. Ej, vil du nu ikke godt være sød og slippe mig løs? Nej. Jamen, jeg er en stærk og stor bryder, og hvis jeg nu sætter flere kræfter på, så vil jeg måske gøre dig ondt. Ej, prøv bare. Og det nyttede jo ikke noget. Så sagde han, men kan du ikke bare slippe mig løs? Jeg skal ind til at bryde hos kejseren. Nå, sagde hun, jamen det ved jeg godt, det er først om 3 måneder.
Og du kan jo ikke ret meget. Så jeg synes, du skulle tage og følge med mig hjem. Og så min mor og min bedstemor, så skal vi nok sørge for at gøre dig til en rigtig stærk bryder. For lige nu, hvis du møder en mand, der virkelig er stærk, så kan du jo ikke noget. Han vidste ikke rigtig, hvad han skulle gøre, fordi han sad jo lidt i saksen, når man så må sige. Så han måtte sådan finde sig i, at hun nu tog sin spand, og så begyndte hun at gå. Og så måtte han bare sådan løbe efter hende. Og det huede ham selvfølgelig ikke. Jamen, hvad vil du med mig? Jamen, det har jeg jo lige sagt. Vi må se at få gjort en stærk mand ud af dig, så nu skal du bare følge med. Og du skal da bare nyde dig at være glad. Og så turde han altså ikke andet end at sige okay, fordi han var bange for at blive til grin i hele Japan. Fordi når hun var så stærk, altså, så kunne hun måske også finde på at kaste ham op, så han sad i et eller andet træ, og alle kunne grine af ham. Sådan tænkte han. Så det var han ikke meget for. Så da han havde givet efter, så efter hun havde slæbt ham op ad en sådan stejl vej, og han nødtvunget altså hoppede med, så gav hun ham fri. Og han løb ingen steder nu. Det gjorde han ikke. Nej. Han var kommet i kvindehænder. Og da de så kom op, på en slette der, så pegede hun på et hus, der lå længere fremme og lidt nede, og sagde, det er der, jeg bor med min mor og min bedstemor. Og lige nu, der sover min bedstemor. Og min mor, hun er ude med vores kalv, men hun kommer nok lige om lidt. Nå ja, der kommer hun jo. Så man en gammel kvinde komme gående op af bjerget fra en anden retning, og hun havde så en kalv sådan om nakken og forbenene her, bagbenene her, og kom gående op. Og så kom hun hen, og så satte hun så kalven ned og børstede alle den sår af sig. Og så sagde hun, ja, den har ikke gode fødder, så de der hårde bjergsten på stierne, det kan den ikke tåle mere, så jeg bliver nødt til at bære den ud og hjem for at græse. Men Kuniko, sagde hun så til sin datter, som hed Kuniko. Kuniko, ja, det var din unge mand, du har mødt der. Og så forklarede Kuniko jo alt det, som I allerede ved. Og sagde, og nu synes jeg, vi skal gøre en stærk mand ud af ham. Ja, sagde moren og kiggede op og ned af ham. Han trænger godt nok til at fede sig op. Men det skal vi nok sørge for. Ingen tvivl om det. Og så var de efterhånden nået ned til gården. Og der kom bedstemoren så lige i det øjeblik ud til døren med sin stok. Og så gik hun dem i møde, og så fandt hun over en rod, der hørte til et træ lige i nærheden. Og så sagde han sådan, så er det jeg falder over den rod, nu kan det fandme være nok. Og så tog hun omkring træet og hivede op med rodet, og så gav hun det til sin datter og sagde, kan du ikke være venlig at smide det over der på den anden side, men pas på, at det ikke falder på en sti. Og så tog moren træet, og så kastede hun det langt fanden i vold, men det havnede desværre på den næste bjergtop, og lige på en vej. Og så sagde han, ej, jeg falder af på den, altså, sagde han, det går ikke for. For nu må jeg ud og rette på det i morgen. Den ligger sikkert i vejen for nogen. Ja, det må den ikke, sagde den gamle. Og i mellemtiden, så var evige bjerg besvimet. Ja. Det var han. Så bar de ham ind. Lagde ham inde på sengen og tænkte, nu kan han ligge der, til han kommer til live igen. Og så satte de sig ned ved bord, og så lagde de en plan for, hvordan det skulle være nu den næste dyk tid. Fordi der var 3 måneder til, at der var en brydekamp ind hos kejseren. Og det vidste de alle sammen, fordi bedstemor havde faktisk tænkt at melde sig. Men hun syntes, hun var lidt træt i år. Så altså, jeg tror virkelig, at han var ikke bare kommet i kvindehænder, men han var kommet gang kvindehænder gang 3. Så og de fandt så ud af, at det var bedst, at bedstemoren skulle kæmpe med ham, fordi det ville gå mindst ud over ham. Og de andre ville så sørge for, at han fik nogle tilpas store opgaver,
så virkelig vejede noget, så han kunne blive trænet op. Og bedstemoren og moren, hun sørgede så for, at han fik den mad, for han skulle have masser af ris. Masser af ris. Han skulle blive en ordentlig stor bryder med en kæmpe mave. Og det var han jo egentlig i forvejen, synes han selv, men det var han slet ikke. Så sådan gik det. Bedstemoren trænede med ham hver dag. Og de andre sørgede så for de forskellige opgaver, og sådan gik tiden. Og da de så var nået til en uge før, at han var nødt til at skulle afsted, så fik han endelig lagt bedstemor ned med begge skuldrene. Nej, det må jeg nok sige, sagde bedstemoren. Det er man nok godt, Evibjerg. Det må jeg nok sige. Og så rejste hun ham og klappede ham på skulderen. Og så kom de andre ud. Nej, er det rigtigt? Har han fået lagt dig ned, bedstemor? Ja, det har han sgu. Og så, så var de enige om, at nu var han så parat. Og da dagen så kom, så kommer moren, og så siger hun, ved du hvad? Hun kommer med sin kalv og siger, du skal tage dig af den her kalv. Du skal sælge den i den første landsby, du kommer hen til. Og så skal du købe dig den bedste og tungeste silke og få syet dig en bryderdragt. Og det kan jeg ikke tage imod, sagde han. Altså, vi er jo ikke i familie, det kan jeg ikke tage imod. Jo, det kan du godt, sagde moren. Nå, okay, siger han så. Men så vil jeg så også komme hjem, hvis jeg nu vinder, så... Hvis, lød det fra de tre kvinder. Der er ikke noget, der hedder hvis. Du vinder selvfølgelig. Og jamen, så vil jeg give alle pengene til jer, for alt det, I har gjort for mig her. For jeg kan godt mærke, at jeg er blevet meget stærkere. Og jeg var ikke ret stærk. Det var jeg ikke. Det kan jeg godt se nu. Så tak skal I have. Men jeg har også lige et spørgsmål. Ja? Hvad så, Kik? Jeg er altså blevet glad for Kuniko. Ja, jeg kunne godt tænke mig at gifte mig med hende. Han var jo blevet lidt ydmyg også, ikke? Altså. Så han spurgte pænt. Ej, det må vi lige snakke om, sagde moren. Og så satte de sig to lige hen, og jakke, og så kom de tilbage, og selvfølgelig sagde de, at det synes de var en fin idé. Så sådan var det. Og sådan, med hvor han havde sat sit hår op i en fin bryderknude, så blev han sendt afsted. Og så fik han besked på, når du kommer ind til Tokyo, og der hvor det skal foregå, så går du hen for dig selv, og du blander dig ikke med nogen af de andre. Du skal fokusere, du skal gemme din energi til dig selv og til dine kræfter. Har du forstået det? Ja. Så det gjorde han. Da han kom ind, så søgte han dernede, hvor man kunne være alene og få og sove og så videre. Og da dagen så kom, så mødte han op sammen med alle de andre brydere. I mellemtiden så var kejseren, der var blevet sat et telt til ham nede på bryderpladsen, hvor der var, altså han kunne se ud, men ingen kunne se ham, for ingen måtte se kejseren. Det ved I godt, at sådan var det i Japan, ikke? Ingen måtte se kejseren. Så der sad han i det telt der, og alle hoffolkene kom på hver sin side, og så blev der tegnet en stor cirkel, og der stillede så Evibjerg så op på den ene side. Han skulle have æren af at begynde, fordi han kom længst væk fra, og den første han skulle brydes med blev stillet overfor, eller stillede sig overfor, og så strøede de salt begge to for at undgå, at onde ånder skulle komme i spillet og genere det hele. Og så ham, bryderen, der skulle bryde med Evig Bjerg, han fik sådan samlet sin mave op, og så... Vum!
Det rystede over det hele. Jorden rystede under dem. Og så gjorde Evig Bjerg det samme. Han kunne sagtens løfte sit ben til, at der var en mave. Tung, sagde det. Så rystede det så meget, så det rystede helt ned i alle de omliggende landsbyer nede for bjergene. Og der var bladene fløj af træerne, og ja, det var helt utroligt så meget, der skete. Og så blev der sat, så kom der en klokkelyd, og så skulle det hele begynde. Og der anstrenger måske lidt for mig. Så kom Evig Bjerg hen, og tog bryderen, løftede ham op, og bar ham ned foran kejserens telt. Og sådan gik det også med de næste fem. Og resten af bryderen, de sagde sådan, vi tror nok, at vi skal træne noget mere. For de skulle ikke vide noget af, at den vande er, det var at blive sat foran kejseren på den måde. Da Evig Bjerg kom ned foran teltet med ham, den sidste, som jo altså har været den sjette, så gik bryderen flov ud, og Evig Bjerg, han kunne se, at kejseren han ville have fat i at sige ham noget. Og så sagde kejseren, Evig Bjerg, du er meget, meget dygtig, og du vinder prisen. Men jeg vil godt love mig, at du ikke kommer igen næste år. For de vil... Altså, partiet kommer sådan finger ud og peger hen imod bryderen der. De skal have lov til at bryde. Det er jo deres årlige brydekamp. Jo, sagde Evig Bjerg. Jeg vil også meget, meget, meget hellere at være bjergbunden. Og sådan blev det, han fik hele prisen. Og så begav han sig hjem af. Og hvem tror I hele tiden holdt øje? Ja, det gjorde Kuniko. Og da hun så, han kom, så gik hun ham i møde og omfavnede ham. Og bar ham halvdelen af vejen op til bjerget. Og så stillede hun ham. Og så tog han hende og bar hende resten af vejen op til de to forældre. Eller de to mor og bedstemor. Og så blev de selvfølgelig gift. Og selvfølgelig levede de lykkeligt til deres dages ende. Og hvad kan man lære af den historie? At det ikke er så dårligt at komme i kvindehænder. Så er det Simons tur. Men jeg skal lige slå lidt på min tromme, eller så kan jeg ikke fortælle historie uden at slå på min tromme. Og så prøver jeg at se den der ikke ryger af skulderen. Så det går nok. Jeg prøver at være lidt mere diskret, så damen her ikke får øl og revet af her. Nå, det er skal vi en tur til Italien. Og i Italien var der en kunstmaler, som havde fået sig. Det var faktisk meget, meget fint og flot. Han havde fået sig en opgave fra Vatikanet om at male to billeder. En af Jesus som ung dreng, og en af Judas, ham forræderen, der begik selvmord, efter han havde kysset Jesus på kinden, og alt det, der så skete. Og han, den her kunstmaler, han fik meget hurtigt en fornemmelse af, hvordan Jesus så ud som ikke så stor en dreng, en 12-årig dreng, og han fandt faktisk meget hurtigt en model, som var fuldkommen rigtig.
den 12-årige dreng, som var smuk og fin, og lige skulle til at være voksen, men var det ikke endnu. Og han malede et meget, meget, meget flot billede af Jesus som 12-årig. Og så skulle han prøve at finde en model til det næste billede, og det kunne han ikke. Han gik rundt på caféer, i gader, på torve, men kunne det ikke. Og heldigvis var det sådan, at han fik først belønning for det, når han havde lavet billedet. Men det lykkedes ikke. Og han blev mere og mere desperat, og efterhånden der gik mange år. Der fik faktisk 30 år, hvor han til sidst havde skubbet det sådan langt ud i horisonten, og så sad han på en vinbar midt inde i Rom, og der kommer han ind af døren. Judas, fuldkommen smadret. Vi kender godt, undskyld. Vi har alle billederne inde i hovedet. Stor hul på bukserne. Her, ikke? Og skægstubbe. Og håret til alle sider. Og det ser ud, som om han har været... han har været på druk i 2 måneder. Og mangler en fortand og 3 undertænder, og den er helt gal med ham. Men det var jeg fuldkommen sikker på, det der var han. Sådan må han have set ud, Judas. Og hundmanden går hen til ham og spørger om han vil have et glas vin, og manden siger, ja, det vil man gerne. Så overtaler kunstmaler ham for at gøre en lang historie kort, ham til at stå model. Den her mærkelige mand, han har det lidt sådan, altså, så kan du få noget mere vin, eller kan du få lidt mere sådan, altså, få lidt mere ud af det. Og så går de til kunstmalerens atelier, og han sætter ham foran sig, og så begynder han at male, og han synes selv, at det rammer lige nøjagtigt Judas, som det skulle være. Og da han er nogenlunde færdig og tager manden hen og viser ham det andet billede af Jesus som 12-årig, så sker der et eller andet med manden her. Altså han var stærkt på vej til at falde fuldkommen fra hinanden, men nu går det da helt galt. Han begynder sådan at ryste over hele kroppen, og så tænker han, så har manden måske fået så mange bajer af noget meget vin, at han nu kollapser fuldkommen, og så opdager han, at han begynder at græde. Og så tænker hospitaleren, så har han sagt et eller andet til ham, som han kunne fortryde, og han græder. Og græder og græder og græder, og kunstmaleren tager sådan lidt om ham og siger, hvad er det med dig? Og så kigger stakken på ham og siger, kan du ikke kende mig? Kan du ikke kende mig? Du malede mig, dengang jeg var 12 år. Det var mig. Jeg er jo færdig. Og det eneste kunstmaleren kan gøre, det er at gå langt ned i sin krop og tage fat rundt om hjertet og tage rundt omkring ham og sige, at man kan falde dybt. Så
Charlotte Beate. Beate Richter. Så er vi jo kommet langt omkring. Vi har været i Norge, vi har været i Japan, vi har været i Italien, og nu vil jeg afslutte med en lille tur til Kina. Det er en lille historie, også om et billede. Der var engang en mand og en kone, og de havde det meget godt med hinanden. Men de var fattige. Men konen, hun var meget flittig og utrolig smuk. De havde to børn. Tidlig om morgenen stod de op og arbejdede på marken, og sent om aftenen først kom de hjem. Og alligevel, så forblev de fattige. Men de havde det godt med hinanden. Børnene græd. Og mandens hjerte, ja, det brast. Næste morgen så han hende liggende på marken. Han gik hen til hende. Hun var forslået, men hendes hjerte bankede ikke mere. Så han svøbte hende i en sivmåtte og stedte hende til hvile. Børnene græd dag og nat. Og manden, ja, den orkede ikke mere at gå på marken. Det var lige som om livet er holdt op. Det var stille omkring ham. Sådan gik det et stykke tid. Men en aften var der en, der bankede på døren, og der stod en mand. Udenfor en gammel mand, han havde så skæg helt ned til brystet, og hans tøj, det var i laser. Men hans øjne, ja, de strålede af godhed. Og han bad ham komme indenfor, og så sagde manden, altså, hvad er det dog med de børn? Hvorfor græder de dog så skrækkeligt? Jeg bliver selv ked af det. Og så fortalte manden, hvad der var sket. Så satte den gamle mand sig hen ved bænken ved ovnen, tog et stykke papir ud af sin rygsæk og nogle farver og pensler. Og så siger han, fortæl mig om din kone. Ja, siger man. Det kunne han da så sandelig. Han fortalte, hvor smuk hun var. Han fortalte fra top til tå. Jamen, der ikke en eneste detalje lod han være med at fortælle. Og manden, den gamle mand, malte og malte. Og til sidst, da bonden var færdig med at fortælle om sin kone, så gav den gamle mand ham papiret. Nej, siger han, det er jo min kone. Jamen, hvordan kan det være? Hvordan kunne du male min kone, uden at du har set hende? Jamen, du har jo fortalt alt om hende, siger den gamle mand. Og børnene, de stirrede på billedet. Men den gamle mand tog papir tilbage og vendte det op, og så malede han en meget stor tiger på bagsiden. Så gav han manden papiret og sagde, hæng det op på væggen. Og i samme øjeblik forsvandt han.
Ja. Børnene, de blev glade. De græd ikke mere. Og manden stirrede kun på papiret og blev også glad igen. Men så var det lige, som om øjnene bevægede sig lidt, og munden begyndte at smile. Og så råbte børnene, og lille mor, kom dog til os, kom tilbage til os. Og så var det lige, som om der skete et eller andet. Det bevægede sig. Ud af billedet kom konen. Ja, manden stirrede bare på hende og sagde, jamen, er du ikke død? Død, siger hun. Jeg er ikke død. Nej, jeg er her. Jeg er sammen med jer. Du behøver ikke stirre sådan på mig. Du kender mig jo. Og vi har da lovet hinanden, at vi bliver gamle sammen. Ja, siger manden. Men vi må passe på, at ikke sang en gang til hør, at du er i live igen. Og det kunne jeg simpelthen ikke klare, endnu en gang, at du forlader mig. Ja, men der gik ikke lang tid, og sang fik det at vide. Han fik at vide, at hun var levende igen. At det er da fuldstændig umuligt, siger han. Vi har da tabet hende ihjel, den vædre stykke kone. Og nu vil jeg da have hende igen. Og så løb de redde afsted igen hen til bondens hjem. Hun havde lige lavet morgenmad til børnene, og manden kom hjem fra marken og havde en spade. Og da han så Chang, så ville han hen til ham og banke ham, eller gøre et eller andet ved ham. Men nej, hun holdt ham tilbage. Han ville, siger hun. Og så tog han billedet. Og hun tændte en flamme, og billedet gik op i røg, og ud af billedet sprang tigeren. Og han fik fat i Chang, og man har aldrig set ham siden. Pause. Så er der pause. Ja. Vi skal til Afrika. Og i de afrikanske historier, der skal man altid synge med. Så men hvad skal I så synge? Ja, det bliver jeg jo nødt til at fortælle jer. Så I skal synge af sin. Kulin, kulin, sing. Asin, kulin, kulin, sing. Og alt det betyder med, og kulin, kulin betyder krydset, og sing ved G-N betyder ben. Så det hedder med krydset ben, og det hedder historien også. Og det, I skal synge med på, det er Asin, kulin, kulin, sing. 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 Ja, og så skal I også have en lille information. For i kvægavlerne i Afrika, de startede deres vandring ned, tværs ned igennem Afrika med deres kvæg igennem årtier. Og der hver gang, at de skulle afsted et nyt sted hen, så var det jo fordi, at kvæget ikke havde nok at spise. Så skulle de hen og finde et dejligt sted, hvor der var masser af mad.
Hver gang så skulle de jo forlade deres huse, og så bygge nogle nye. Og de huse, det er nogle ganske specielle huse. Altså, de bliver bygget i to lervægge, lerhalm. Den ene i midten, og den anden udenom. Og så et tag, sivtag. Det er ikke kolort, de bruger. Hvad var det? De bruger kolort. Ja, kolort, og hvad, de nu ellers, hvad der nu ellers er tilgængeligt, ikke? Ja. Og det her, det er... så hvad der tænker, hvad der kan hænge fast? Ja. Ja. Og det er en fantastisk byggeform, fordi det virker ligesom termo, at i den inderste kreds, der er der altid den samme temperatur. Og det er fantastisk. Det er inde i midten, der laver man også, der laver man bål og laver mad, når det er regntid. Og ellers så laver man det udenfor. Og det gør man inde i midten, når man sover der også. Og så ude omkring, der er noget af det, det er til forrådet, at det er med forrådet, man dyrker. Og der er også plads til, at man kan have nogle måtter at ligge på og sove. Og når de så kommer et nyt sted hen, jamen så sætter de husene sådan tæt sammen. Det gjorde de engang, det gør de ikke mere. Hvis de så bliver længe på stedet, sådan så der bliver flere mennesker, jamen så bygger de udenpå. Og så bygger de udenpå. Sådan så når man kommer ind fra midten og skal over i en landsby der eller derover, så skal man igennem hver eneste parcel. Det er parceller ved siden af parceller, der er ikke nogen veje, men man laver små stier. Og derfor så skal man have en speciel social adfærd, fordi at man kommer hinanden meget vildt ved, når man lever sådan et sted. Jeg har selv været gift med en afrikaner fra Vestafrika, og min svigermor boede i sådan en landsby. Og der skulle man altså så gå ud, når man skulle op til Markedslandsbyen, den vej eller den vej eller den vej. Og så må man altså hilse, når man kommer. Hvis man kan se, at folk er optaget af noget, så går man bare forbi. Men hvis de har lyst til at snakke, ja, så slår man lige en sludder af. Og det kræver meget af en. Og i sådan en landsby, der boede der så en ung kvinde. Og hun kunne godt lide at gå. Hun gik her, og hun gik der. Og hun gik alle vejene og hid og did. Og hun gik altid. Da hun havde gjort det sådan i lange tider, i flere år faktisk, så begyndte det at irritere folk lidt rundt omkring. De sagde, du stikker din næse i alting. Nej, det gør jeg ikke. Jeg kan bare godt lide at gå. Ja, men sådan føler vi det. Altså, du lurer på os. Nej, det gør jeg virkelig ikke. Men de fik altså nok af det og begyndte også at sige, at der er ikke nogen familie her, som vil have dig som svigerdatter, og du finder nok heller aldrig en mand, sådan som du er. Og altså nu stikpiller fik hun. Men en dag, så kom der jo alligevel en dejlig mand. For der kom jo andre mænd udefra, som kendte familie der og venner og så videre, og så var der så også en dag, som synes, at hun var dog helt vidunderlig. Og det endte med, at de blev gift, og så skulle der jo så bygges et nyt hus uden for den her landsby. Så de gik rundt og fandt ud af, hvor det skulle være. Og så manden, han så sammen med hendes venner og fætre og kusiner og brødre til hele eller kvart eller lang arm, som man siger, De hjalp til, og det gjorde man altid. Man hjalp hinanden med at bygge de der hytter. Og han fik byttet en meget stor hytte på den måde. Og en dag så kaldte han hende til sig og sagde, ved du hvad, nu skal du op og se vores nye hjem. Og hun kommer derop, og de skulle jo igennem en hel masse parceller, så sang de lidt undervejs. Asinkolinkolinsin. Og så kommer de til det der, den nye karse, som det hedder.
Og hun siger, nej, det var dog en stor en, du har bygget. Hvordan kan det være? Vi skal jo have masser af børn, skal vi ikke, sagde han. Og så rødmede hun, og når man rødmer i, når man er sort, så sorter man faktisk. Så kommer hun til ind i huset, og så lægger hun mærke til, at han har ikke lavet den ene dør, der plejer at være i den ene side. Men han har lavet 4 udgange, eller indgange. Og det skal hun altså godt lige fundere lidt over. Fordi det er jo ikke særlig praktisk. Det er jo sådan noget, der giver gennemtræk, og jeg ved ikke hvad. Så hun siger, at jeg skal altså lige sidde og tænke om, det er et fantastisk stort, flot hus, du har lavet, men jeg skal altså lige sidde og tænke lidt om. Og det gør hun så, og så kalder hun på ham, så siger hun, kan du ikke lige fortælle mig, hvorfor du har lavet 4 udgange? Jo, min kære, selvfølgelig kan jeg det. For jeg ved, at du godt kan lide at gå. Og så skal du kunne komme ud, lige når du får lysten. Og hvis du går den vej, så hvis du vil mod syd, så er det der. Og hvis du vil mod nord, så er det der. Og så er det vest, er det der. Og så øst, er det der. Så du kan altid en dør i nærheden, hvor du kan komme ud. Nå, sagde hun. Så måtte hun altså lige tænke sig lidt om igen. Og der var jo det ved det, at hun vidste jo godt, hvordan de hang sammen. Så da hun så siger, at nu er hun parat igen, så kommer han, og så siger hun, hvorfor har du lavet 4 udgange? Det forstår jeg slet ikke. Jo, altså, det er jo fantastisk, at du kan gå ud der, så det var det, jeg sagde. Så sagde hun, ja, men jeg ved godt, hvorfor du gør det. Fordi de har jo sladder i landsbyen om mig, ikke? Mm. Så jeg ved godt, hvorfor du gør det. Så ja, altså, nu vil jeg gøre deres ord til skamme. Og så vil jeg vise dem, at jeg kan blive herinde på vores egen parcel et helt år. Og så krydsede hun sine ben for at manifestere det. Mm. Og sådan blev det. Og de blev rigtig glade for at bo sammen og havde et godt liv, og de fik mange børn. Altså, for han var jo en god mand. Han prøvede ikke at ændre hende med en masse ord og diskussioner. Han gjorde noget, så hun selv kunne se, at den var måske nok gal. Altså, det var nok lidt for meget, som hun vandrede rundt. Og det er da vidunderligt at blive gift med sådan en mand, der bare har sans for, hvad man føler og hvem man er. Og så kan gøre noget, ikke? Handling giver forvandling. Asinkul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 in
Cibolin Pudding. Ah, Cibolin Pudding. Ah, Cibolin Pudding. Ah, Cibolin Pudding. Ah, Cibolin Pudding. Og det var det. Og nu kommer Simon Simonsen. Jeg prøvede gerne til at slå på min tromme. Karriere om at skulle gå lidt længere den her vej, så håber jeg på, at den kan følge med. Så kan I se mig lidt mere, og så kan jeg gå lidt rundt. Nu skal I bare høre. Der var engang en mand, som synes, at han var blevet lidt for tyk. Og derfor så havde han købt sig en mountainbike. Boede han i Tisvildeleje. Og han kørte sådan en firkant to gange om ugen ned af kysten, ned af strandvejen til købmanden ved sandet. Og så kørte han ned mod Romløse og op ad Bækkebrovej, og så var han ved Tisvilde igen. Og han lavede sådan en firkant rundt
to gange om ugen, og så lavede han sådan en lille sjov ting, som man selv synes var sjov, og alle de andre havde bare sådan, åh, hold nu. Og han satte sig, hver gang han var ved købmanden ved sandet, så købte han sig en sodavand, og så drak han det, og så hvis folk kom forbi, så sagde han, nå, jeg drikker jo sodavand hos din nøgne købmand. Nøgne købmand, synes han. Ja, han hedder købmand Bar. Og det synes jeg var selv var sjovt, det synes jeg aldrig egentlig. Den der mikrofon, den er helt oppe i øjet. Man prøver at tage den lidt længere ned. Ja. Den bevæger sig rundt. Hvad hedder det? Men den her specielle dag, som jeg fortæller jer om, der nu kommer der en hjælper. Og så siger han, ah, hallo. Så. Ja. Så kan jeg håbe, at den ikke falder af. Ja, nu kommer det måske bedre, hvis den leder ikke mig. Nu prøver vi. Altså, han laver den her specielle dag. Der starter han igen fra parkeringspladsen, så kører han ned til købmanden og drikker sin sodavand. Så kører han ned mod Ramløse, og da han kommer ned til krydset ved Bækkebrovej, så er det bare sort. Der er fuldkommen sort. Man kan overhovedet ikke se andet end mørke skyer. Og da han drejer rundt og kommer et stykke ud af Bækkebrovej, så siger det bare slask. Så det kan gøre her med ord på. I løbet af de næste 50 meter, så er han gennemblødt. Altså, det drejer så meget, så vandet løber ned af nakken, og når han tager hænderne frem, så løber der en meget fin stråle ud af langt med fingrene. Og han er fuldkommen gennemblødt i løbet af 0,5. Og så holder han lidt styret der, så tænker han, det kunne være, jeg kom lige forbi det her, jeg kommer lige forbi det hus her, det kunne være, jeg prøver at få lidt lyk. Og så går han, af en eller anden underlig grund, så går han ind af havegangen til det her gule hus. Og så er han jo gennemblødt, så tænker han, det kunne være, jeg ved ikke, om han tør, men han prøver alligevel at banke på. Og fordi han ville meget gerne have lidt tørring på det her. Og han hører ikke rigtig noget, da han banker. Så banker han en gang til, så kan han høre sådan noget bla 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 bla, nogle skridt. Og så åbner døren sig, og så der står der den flotteste kone, han har set i mange år. I, der i huset, og han står og er helt gennemblødt, og det siger han, altså, det må hun meget undskylde, men om hun kunne, han vil gerne have lidt tørhed, og om hun kunne hjælpe ham lidt, og så kommer han til at se hende ind i øjnene, og det skulle han ikke have gjort, fordi at lige det øjeblik han kigger ind i øjnene, så ser han sådan en fuldkommen klar rød trekant og en lyd, der siger ding! Så sidder han inde ved hendes spisebord, og han har ingen bukser på, og da han kigger på uret, så nej, tænker han, hvad er det, hun går op ved mig. Der er gået 2 timer, og han kan se, at bukserne er til tørre over ved brændeovnen, og han kigger på hende, så siger han, hvad er det, du har gjort? Nej, søster, det er bare roligt. Så vi har da bare snakket sammen. Det er sådan et trick, jeg har. Min mormor kunne også, og hendes mor kunne også, og hendes mor kunne også. Men bare roligt, der er ikke sket der noget som helst. Altså, men du har bare fortalt din livshistorie og alle de andre ting, og hvorfor du overhovedet alt har du fortalt. Men det gør ikke noget. Så tag nu bare din bukser på. Det er jo blevet tørre i mellemtiden ved brændeovnen, og han så sådan,
Hans underbukser er meget pæne, så kommer en krabbe derovre og sætter sine bukser på, og så siger han, ja, jeg kunne gå nu bare ud, der er jo ikke sket noget som helst med det. Og du har fået drukket 3 kopper te i mellemtiden i de 2 timer, vi har snakket sammen, så han er jo godt, og det er blevet solskin i mellemtiden. Og han er fuldkommen sådan på det ene ben. Og han ved ikke helt, hvordan han skal forholde sig til det her, så han bukker lidt på lejen, og så han ud af døren og tager sin styr på mountainbike over til sit svine. Og så har han lidt sådan, det er noget hekseri. Hun er en heks, jeg er sikker på. Og så bliver han til billedet hverdag igen, og så kører han sin firkant nogle gange om ugen. Men en af gangene, hvor han så kører den her firkant rundt op ad Bækkebro, så får han alligevel sådan lyst til at gå op af havegangen på det gule hus. Og det gør han så, og så banker han på, og igen. Første gang, så sker der ingenting, og så banker han en gang lidt hårdere, og så åbner hun døren, og så siger hun, nej, det var da dejligt, du kommer tilbage igen. Det var da dejligt, jeg tænkte på dig, og du er meget velkommen. Og så siger hun, nej, du må ikke gøre det der med den der trekant. Og så, nej. Altså, kom nu bare indenfor, og så sætter det sig ved spisebordet igen, og så fortæller han sådan, at hvad han har gjort de der uger, hvor han har kørt rundt, og så kommer han til at kigge hende ind i øjnene, og jeg prækker den igen, og så siger det, bing! Og så, nej, så er der igen gået 2 timer. Og han har snakket, og han har snakket, og han har snakket, og altså, det blev, nej. Og så siger han, hvorfor gør du det her? Ja, det er meget klart, siger han så, siger hun, fordi at i mellemtiden har du fortalt om alle dine skilsmisser og det der galt, og du har også fortalt, hvor glad du egentlig er for mig. Så nu tror jeg faktisk, at du har et fuldkommen klart valg. Nu skal du se, du kan rejse dig op. Dengang har du bukser på. Nu kan du rejse dig op, og så kan du gå hen til døren. Og så kan du gå ud af døren og tage fat i din mountainbike og køre til Tisvilde. Eller også så kan du gå med mig ind i soveværelset. Og så tror jeg faktisk, at det er det valg, du har lige nu. Og så rejser hun sig op og går ind i soveværelset. Og så har han det bare sådan, gå ud af døren og fat i mountainbike, og så går han derhen, og han er jo en stædig mand, så i det øjeblik, han går hen til døren, så kommer han til at kigge ind i soveværelset. Og det syn, det var sådan så hård at rejse, og det var så fantastisk, som hun så ud. Inden hun gik ned under dynerne i sin seng. Og så har han det sådan. Den der, så man må tage nogle chancer ind imellem. Og fat i styret på mountainbike og køre derud af det. Det er da for meget. Så han går ind i soveværelset også. Og så ved han, aner han ikke, hvad han skal gøre. Så er han på den. Og så pludselig, så kan han pludselig høre sig selv, så kommer der en masse gamle skidt og møg ud af munden på ham, som siger, at han har haft en kone for mange år siden, og det gik ikke så godt, og så fik han en anden, og bla, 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 det vælter ud. Og så siger hun, til du stille? Det eneste, som du kan, så skal du bare tage dit tøj af, og så lægge det ned ved siden af mig. Nå, det kan jo også være meget enkelt. Så tager han sit lyshøjeste tøj af, så går han ned og lægger sig ved siden af hende, og så kommer det igen. Jeg ved ikke, hvad jeg skal. Så bla, bla, alle mulige mærkelige ting og sager. Så siger hun...
Sid stille. Du er det eneste, du skal. Du skal bare holde om mig. Hold om mig. Nå ja, det kan jo være sådan meget enkelt. Og så tager hun, så han fat og holder om hende. I det sekund, så får han fuldkommen fornemmelse af, at han ryger baglæns, tager fire sandaler baglæns, og han har fornemmelse af, at han falder ned et eller andet sted, eller ryger opad, og at han kommer i himlen. Og det er jeg sikker på, at det gør han. Ja, så er det der rytter. Ja. Beate. Ja. Og Beate, hun har oprindelig skuespiller, og hun har dyrket at fortælle eventyr rigtig meget. Godt. Yes. Jeg havde ellers tænkt en anden historie, men efter jeg hørte Simons, så synes jeg nu vil jeg fortælle en lidt morsom historie. Ja. Fru Huldas æbletræer, de trivedes ikke mere, men neden på jorden, der boede en gammel kone, og hendes æbletræer, de blomstrede smukt om foråret, og om efteråret var grenene fyldt med modne frugter. Så sagde mor Hulda til sin kæreste, Junker Død, rid ned til jorden, og den gamle kone har længe nok levet på jorden, hent hende op, hun skal pleje mine æbletræer. Så rydder Junker Død ned, banker på hos den gamle kone og siger, min kæreste, mor Hulda ønsker dit selskab. Hun vil meget gerne have, at du plejer hendes æbletræer, for du har jo egentlig godt nok levet længe på jorden. Nu var det bare sådan, at den gamle kone overhovedet ikke havde lyst til at komme til fru Hulda. Og så sagde hun, jeg har også et ønske. Vi skal spille kort. Nå, siger Junker Død. Ja, det kan vi jo godt. Men det han ikke vidste, det var, at hendes hus lå ved en hærvej, og hun spillede altid kort med landsknægtene. Så, hun blander kortene, de spiller, og den gamle kone vinder. Ja, det forstår han ikke. Så tænker han, nu er det mig, der blander. Og så blander han, og de spiller, og igen vinder den gamle kone. Han vil gerne spille den tredje gang, men altså ikke mere end tre gange, siger hun. Han blander, de spiller, hun vinder. Så siger hun, går du bare tilbage til din mor Hulda, din kæreste. Jeg kan godt lide at være her på jorden, og jeg elsker min have. Da Junker Død kommer op til mor Hulda og siger, hun ser, at han er alene, så siger hun, du får altså ikke lov til at dele mit sengeleje, før du bringer den gamle kone op til mig. Så gik der et stykke tid, og så kommer de 12 nætter, det er mellem jul og nytår. Og i de 12 nætter, der skal døren stå åben for alle og enhver, selv for den største fjende. Så Junker Død kommer ned,
banker på hos den gamle kone, og så kan hun altså overhovedet ikke lide at se ham igen. Men hun ved godt, at hun skal åbne døren, også for den største fjende. Så siger han, jeg har endnu et ønske. Kan du ikke komme med mig? Du behøver kun at kaste et blik ind i mor Huldas have. Og hvis du ikke bryder dig om det, så bringer jeg dig tilbage igen. Nej, det skal du love, siger hun. Og når du bryder dit løfte, så gælder det for 12. Det lover jeg, siger han. Jeg bringer dig tilbage, hvis du ikke bryder dig om det. Så sætter hun sig bag ham på hesten, og de rider op til paradisets have. Og der åbner han havelågen lidt på klem. Kig engang indenfor. Hvad ser du? Der ser hun mor Hulda. Nej, hvad er hun smuk. Hun har en krone af blinkende stjerner og er omringet af lutter, smukke, unge piger. Nå, siger Junker Død, hvad synes du? Kan du lide min kone, min kæreste? Ja, siger hun, det kan jeg jo nok. Men altså, kig på mig, jeg er gammel og rynket. Din kæreste kan bestemt ikke lide mig. Jamen, ved du ikke det, siger han. Når mor Hulda rører ved en, så bliver man ung og smuk igen. Nå, siger hun. Det siger du ikke. Og så lod du mig spille 3 gange kort med dig. Og så åbner hun havelågen på hvid gab ind til mor Hulda, og hun rører ved hende, og siden der er mor Huldas æbletræer, de blomstrer lige så smukt. Nu kommer lige Carl Erik. Ja, hvis I kan holde ben til, kan I det? Ja. Og Carl Erik er Nordkystfortællernes formand. Ja. Og Carl Erik, han sørger for alt. Nu vil jeg sige, at jeg kan sørge for at komme ud af det. Og mange fortæller. Er det lige jer, eller er det mange flere? Ja, det er den sidste. Nu bliver der spurgt her ved langbordet her, hvor mange fortæller, hvor mange der er medlem af Nordkystfortællerne. Og vi er sådan cirka 9. Man kan være cirka, hvis man har bopæl for eksempel i Malmø, som den ene har, og kun kan deltage lejlighedsvis. Og det er nemlig det, der... Ellers er der 8 aktive. Er vi ikke det? Jo, det er vi. Og vi er fra den gamle garde, der er vi 4 tilbage. Simon, Anne-Marie og Lisbeth Lund, som er syg i dag. Så er vi 4, og så kom til. Ja, det vil lige sige, at vi har været flere, men der er nogen, der bliver syge, og nogen, der dør. Så heldigvis, ja, vi har haft 2 dødsfald faktisk. Så er Beate kom til i 2008. 2009. 2009, sørger man, ja. Og så har vi her i nyere tid fået 2-3. Vi har fået 2, og så er en, der er på vej her i nyere tid i år. Se, nej, vi glemte det, men det er for nyligt. Hvem tænder? Ja. Aftens sidste historie, og satser på slutte senest kl. 8. Hvad er klokken nu? Den er 10 minutter ind. Jeg fortæller ikke 10 minutter, så ro. Siger I, der var engang en hvid gås, der blev forelsket i en sort ravn. En sort ravn. De blev forelsket. De blev kærester.
De blev måske mere end det. De blev nærmest som mand og kone. Og hver eneste dag, så sad de op på fjeldkanten, sådan ved siden af hinanden, eller en klippekant. Ved sig op af hinanden, og hende den hvide gås, hun nød sådan at se den sorte ravn lægge sine tunge, stærke vinge rundt om halsen. Nød at mærke, hvordan den sorte ring vinge kælede hende på brystet, og hun kunne lægge sin lange hals over til ham og sådan. Det var fryd og gamle, og de sad der og småpludrede dag ud og dag ind. De havde det virkelig godt. Men på et tidligt tidspunkt faktisk, så havde gåsen sagt til ravnen, vi er jo ikke lige samme slags. Det er vi ikke, og du skal jo også være klar over, at på et tidspunkt, sidst på sommeren, så smutter jeg afsted. Så skal jeg sydpå. Jeg skal ned i varmen. Ja, sagde ravnen. Ah, lang tid til. Så snakker vi om til den tid. Nå, de sad sådan hele sommeren og kælede og kissemissede og havde det rigtig hyggeligt. Og så skete der jo også det, at sommeren begyndte at gå på held. Det var faktisk nået præcis til den årstid, vi har nu, så langt lidt på sommeren. Og så sagde konen til den sorte ravn der, du husker nok, hvad det var, jeg sagde, dengang vi lige havde mødt hinanden. Næh, hvad var dog det, sagde han så. Jo, jeg sagde jo, vi er ikke helt samme slags. At det er sådan, at sidst på sommeren, så begynder jeg at finde mine artsfæller, og så flyver vi sydpå. Nå, ja, det har jeg godt nok tænkt på. Men jeg har også tænkt på, at i år, så flyver jeg med her. Jeg har tænkt på, jeg kunne også godt tænke mig at komme ned i de varme lande. Jeg har hørt så meget om dem. Så jeg tager med. Nej, du kan ikke flyve så langt, sagde gåsen. Jo, jeg kan flyve meget længere, end I kan. Jo, der er tit til mig, når jeg flyver opad, og jeg flyver henad, og frem og tilbage. Jeg kan da flyve 10 gange hurtigere end jer. Og, ja, det kan du måske nok. Men du skal regne med, at vi flyver sådan langsomt afsted, og hen under aftenen, så hviler vi os. Vi går ned på havet, det store hav, så ligger vi der og vugler stille og roligt, og så tager vi os en lille lur. Og om morgenen, så har vi kræfter, og så flyver vi videre. Ja. Jeg ved godt, jeg kan gå ned på havet, men så kan jeg bare flyve rundt og vente på, at I er villige ud. Nå, sagde han, men det kan du slet ikke. Det er en meget lang tur, vi skal ud på. Jeg er da ligeglad, sagde han, så jeg har kræfter nok. Og sådan snakkede de frem og tilbage, og så en dag, så skete der godt nok det. Så kunne konen høre godt, høre de andre gæster langt ude i det fjerne. Der kunne hun godt høre, at de begyndte at snakke og råbe. Og så kom de nærmere, og så kunne hun se, at de begyndte at danne formationer. Og så sagde hun til manden her, ja, nu er det vist tid. Nu var det ikke ret længe, så siger vi goodbye til hinanden. Men vi ses jo til foråret, det må du vide. Jeg tænker på dig, og du kan tænke på mig. Nej, men jeg tager med, sagde han så. Og da de andre gæster kom henover, så lettede konen og fløj op til dem og fandt sin plads i formationen. Og ravnen fløj med op og højere op og kiggede på hele formationen af gæs ovenfra. Og så så også, hvordan de fløj afsted derudaf og fulgte dem hele tiden indtil det blev aften, hvor de gik ned på havet for at hvile sig. Imens så fløj den store og stærke ravn bare rundt i luften og lå som ingenting og tog på nogle udflugter opad, nedad, henad, alle mulige steder. Indtil det blev morgen, og de andre de havde fået hvilet sig ud og begyndt at flyve igen. Så fulgte den med sådan lidt på afstand. Indtil det blev aften, og de gik ned igen. Og så fløj den jo også rundt og lavede alt muligt andet imens. Og tredje dag, de havde været på tur, så de ikke så meget til ravnen. Og de var begyndt at snakke om det, alle gæstene. Hvor blev ravnen af? Sagde konen, ja, det ved jeg ikke. Jeg havde sagt til ham, det var svært at følge med, og han trængte til at hvile sig stå, men han ville jo ikke høre på, hvad jeg siger. Nej, så sagde hun, sådan er det jo med nogle mænd. De vil ikke rigtig høre på, hvad vi siger. Og så kiggede de ud i det bagud, og så ganske rigtig langt derude, så kunne de godt se den sorte prik, ravnen, der fløj derude. Og da det blev aften, og de gik ned, der var ravnen ikke at se, men gæsterne de lå sådan ved siden af hinanden ude i vandet og vugge. Og konen havde fundet sig en rigtig god slyngeveninde, som hun lå ret tæt med og pludrede og snakkede, som koner nu engang kan. Blev det, og så pludselig så de derude,
så kom ravnen flyvende. Den var så træt, der kunne dårligt let sig over vandet. Så han fløj lige henover. Så sagde jeg, nu kommer han. Så må jeg lære det på en dum måde. Og så lavede hun så tæt op til veninden, som det lå i sådan her. Og så kom ravnen. Meget forpustet. Kom helt hen til. Og så ville den lige til at sætte fødderne ned. En fod på den ene gås, og en fod på den anden gås. Men lige før den nåede ned med fødderne, så rullede gæstene til hver deres side. Og ned imellem, så forsvandt ravnen på morgenen. Jeg skulle bare lige. Og mere noget konen ikke at sige. Så sagde veninden, altså, glem det. Det er altså nogle mænd, der aldrig lærer, hvad vi andre siger til dem. Det var aftenens sidste historie. Ses igen om et år her. Og hvis ikke I kan vende så længe, så møder op på lørdag i Tisvilde til Kildemarked kl. 14. Er vi på toppen af Stuebjerg ved Sandluftsluftmonumentet, der fortæller vi i år. De andre år har vi haft et cirkustelt, hvor vi så har haft non-stop fortælling. Det har vi ikke i år. Vi er deroppe og laver en eksklusiv forestilling. Og der er sådan nogle runde bænke deroppe, hvor der kan sidde cirka 20 mennesker. Og hvis man er usikker på, om der er plads til en, så tager man selv en havestol med. Der er fri entré. Solen skinner. Fuglene fløjter. Det er en rigtig god dag. Og vil I vide mere om os, så følg os på vores hjemmeside og på Facebook. Tak fordi I kom. Hvad synes du? Du må komme altid. Du har været her alle 16 år.